For 2 måneder siden, så besluttede jeg mig for at lave en Wish-video, men da jeg bestilte alle mine 10 pakker, så var kortoplysningerne ikke indtastet korrekt. Jeg havde altså betalt præcist 0 kroner, og efter 2 ugers ventetid ankom 3 af pakkerne faktisk til min dør. Men jeg på det her tidspunkt ikke vidste var, at i den tredje pakke, så var der 7 andre pakker. Jeg havde ingen idé om det, før at jeg først havde åbnet den, men I skal virkelig glæde jer til at se min reaktion. Men inden jeg åbner pakkerne, så vil jeg gerne lige vise jer, hvad jeg har bestilt. En fucking iPhone 11 var, hvad jeg bestilt fra Wish. Jeg tænkte bare, at de fleste af os vil nok gerne vide, hvordan en iPhone fra Wish faktisk ser ud, når man bestiller den. Så har jeg også købt en pink mus. Her har jeg et par fremtids AirPods. Det her, det er en solcelle, som der kan oplade din telefon med sollys. Det her var en af de sindssyge. Et smartwatch, som kan tælle dine skridt og kalorier på en gang. Den her valgte jeg, fordi jeg ikke kunne finde på andet. Det er en massage ting. Da jeg så den her for første gang, så var der ingen tvivl. Jeg skulle have den her kylling. Og jeg har allerede nu navngivet den Kurt, Klemmekurt, Kyllingekurt. Kald ham hvad du vil, men han hedder Kurt. Den her, den ser også bare sød. Det er en af de ting, man bare finder inde på Wish og tænker, det skal jeg bare have. Jeg tænker, at vi starter med den allermindste, og så går op igennem videoen større og større. Jeg ved, hvad det er. Man skulle nok tro, hvad fanden i helvede er det her egentlig. Men jeg tror, det er en af de der gasfarvebomber. Vi er ved at gøre det her. Måske bliver det meget fæsent, men lad os finde ud af det. Brug alle dine kræfter. Alle mine kræfter. Ja. Det var virkelig fæsent. Men vil du prøve? Jeg kan prøve. Okay, nummer 2 forsøg. Det er det, man kan forvente fra Wish. Oj, det virkede. Smoke. Nu er vi kommet til pakke nummer 2. Det er den første af alle de mange pakker, vi har haft, hvor jeg faktisk tænker, der er en lille chance for, at der faktisk er en iPhone 11 nede i den her. Det er min solcelle ting. Ud fra hvad jeg umiddelbart kan se her, så er det en telefonoplader simpelthen. Det tror jeg lige vil prøve faktisk. Det her, det er optagelser af mig, Vilas, som der prøver at skabe uendelig energi. Jeg ved ikke lige, hvad tankerne bag det var, hvorfor jeg troede, at det var sådan en genial idé, men altså, her er vi. Jeg ved ikke, om det kommer til at virke det her, men jeg tænker i hvert fald, at jeg vil vise jer det, når videoen den er færdig, så kan jeg lige se, om den har fået noget strøm, eller om det er det bare en nyttesløs pakke fra Wish. Så lader vi egentlig bare den stå, og nu skal vi til den gigantiske pakke. I må også godt se den på det her kamera, hvis I har lyst. Det her, det er det øjeblik, som jeg fortalte jer om lidt tidligere i videoen. Det er et meget real moment. Jeg havde på ingen måde forventet det, og derfor var min reaktion også så rimelig meget op at køre. No way! Oh my god! Inde i den her pakke, ikke også? Så er der ikke kun én pakke. Der er alt det her. Jeg har ingen idé om, at det her det var inde i den her pakke i al den tid. What the fuck? Jeg skal jo lave det hele Wish-pakke speedrun nu. Det vil sige, med sådan cirka 100% garanti, så i en af de her pakker her, så er der altså en iPhone 11. Det kan være den her. Det kan være den her. Jeg har ikke nogen idé. Det er mit ur. Ej, hvor lækkert. Jeg har fået med en pink rem. Okay, jeg har lige kigget lidt på uret, og jeg kan se på manualen, som jeg fandt efter sådan 10 minutter, at det skal oplades. Der går lige lidt tid, før jeg rent faktisk kan bruge det. Så det gør jeg lige, og så lad os gå videre til den næste pakke. Jeg kan allerede mærke, hvad der er i den her pakke, og jeg tror, det er Kurt. Let's go. Han er så meget kønnere i virkeligheden. Byd velkommen til Kurt. Prøv at kigge på Kurt, og så lad være med at gå ned i kommentarfeltet og skrive, Kurt er den mest flinke kylling, jeg har set i hele mit liv. Kan man overhovedet se ham? Det ved jeg sgu ikke. Den her pakke, den er trekantsformet. Det her, det er sådan en til håndvasken. Virkelig sejt alligevel. Du skal altså så kunne montere den her på din håndvask, og så skrue på nogle knapper, og så burde farven på vandet, der kommer ud, altså skifte. Endnu en pakke. Det her, det tror jeg er mine AirPods faktisk. Damn. De er faktisk ikke engang så små, som man måske kunne regne med. Lad os se dem. Det skal jeg næsten lige se. Når man åbner dem, så lyser de simpelthen. Holy scheisse, hvor er de gigantiske. Nu kommer jeg til at se drippy ud. De sidder overraskende godt, og der er sådan, jeg kan ikke høre mig selv lige nu. Okay, jeg vil lige prøve at se, om jeg kan connecte dem til min telefon, og så se, hvordan lyden den faktisk er. Det lyder pænt godt, det her. Det er selvfølgelig Benjamin Christiansen, hvad ellers? De er rent faktisk, de er low-key gode i forhold til, de kostede mig sådan, hvad? 30 kroner højst. Det gode er, der medfølger også et kabel og sådan nogle dutter, du kan sætte på, hvis du har gigaører. Så det er kvali, det her. By the way, min solcelle ting, den er stadig i gang. Der er ikke sket noget, men jeg opdaterer selvfølgelig, når videoen er ved at være færdig. Lad os mixe det lidt op, og så tage en gul pakke i stedet for. Det her, guys, det er en sprit ny mus. Den bestilte jeg faktisk for en fejl. Det var ikke med vilje. Men lad os åbne den alligevel. Det er en mus. Wow! Den er pink og alt muligt. Jeg har absolut ikke brug for den her mus, så jeg tænker, at jeg giver den væk. Hvis du vil vinde den, så skal du bare subscribe, og så skal du kommentere, jeg deltager. Jeg har absolut ingen måde at finde ud af, hvor du bor henne, eller hvor jeg skal tilsende den, eller hvordan jeg kan kontakte dig, men deltager jeg alligevel. Endnu en pakke. Det er mit massagekit. Ja! Hvordan gør man det her? Jeg vil masseres. Der er slim på alt muligt. Okay, jeg vil gå ud fra, at det er sådan en ting, du sætter på en kropsdel, og så trykker du så på en knap herpå, og så vil den så begynde at massere dig. Nu har jeg fået batteri i min remote, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre for at få den her til at gøre noget. Men nu prøver jeg bare at trykke på et eller andet. Nu har jeg trykket på et eller andet et par gange, og der er ikke lige sket noget. Ved du hvad, jeg ved heller ikke, hvad jeg forventede. Det her, det var billedet, det var uden på manualen. Lad os komme videre til den anden sidste pakke.
Klip det her, guys. Det er en kat, som kan holde dine AirPods. Og for sådan en rig mand som mig, som ikke har styr på, hvor han skal sætte sin AirPods, så er det her jo det mest praktiske. Lad os teste af. Her har jeg min AirPod. Her har jeg katten. Kunne den dreje sig? Nej. Det kunne den ikke. Jeg er nødt til lige at finde et billede af, hvordan den faktisk gjorde det her. Det her det er billedet, som der var inde på Wish hjemmeside. Og nu ved jeg ikke helt, hvordan Wish de opfatter tyngdekraften. Men der er noget, der ikke helt hænger sammen her. Vel? Det er ikke sådan helt muligt at få den til at holde min AirPod. Eller det var det så, men ikke. Altså, jeg ved ikke, om det er sådan her, det er meningen, det skal være. Det kan selvfølgelig også godt være, at man selvfølgelig skal bruge Wish egne AirPods til at sætte dem på. Det kan være, det virker bedre. Det her, det er perfekt timing. Mit ur, det er nu færdigt med at oplade, og det virker faktisk overraskende nok. Ja, det kan højst have kostet sådan 40 kroner. Det er rimelig cool, fordi du kan faktisk se, hvad klokken den er. Du kan også se, sådan, hvor mange skridt du har taget. Du kan også lad den slukke automatisk. Jeg har taget 16 skridt med det her. Det føler jeg lidt af cap. Den så den skifter imellem alle mulige random ting, når man bruger det, uden rigtig at gøre noget. Altså det virker jo smart nok. Så kan du se BPM, jeg ved ikke hvad det er. Alt muligt andet random shit. Men den skifter sådan hele tiden. Så står der sports, så står der kalorier. Jeg ved ikke helt, hvad man bruger den her ting her, men man kan i hvert fald man kan slå på den, hvis det er det, man har lyst. Jeg tror mest, det er det lavet til at være sådan et praktisk ur. Men det er knap så praktisk, for du kan ikke rigtig vælge, hvad du gerne vil. Se, så lidt ubrugeligt, men så det er Wish det her. Men det vil også sige, at efter alle de her lortepakker, så vil jeg nu endelig kunne åbne den her iPhone 11 fra Wish. Men klokken den er mange, lidt i 10 på en hverdagsaften. Jeg er pænt træt, så jeg åbner iPhone 11'en i morgen. Det er nu i morgen, og det er tid til at endelig at åbne den her pakke. Jeg er oprigtigt spændt lige nu. Jamen lad os da få klippet sagen op. Det siger man ikke så ofte i daglig tale, men det gør vi nu. Mens I ser mig åbne den her pakke her, så vil jeg bare lige minde jer om, at husk at subscribe til min kanal. Og du har sagt sådan ikke engang nødvendigt nu, af en eller anden grund. Som I nok er rimelig træt af at høre på nu, så prøver jeg stadigvæk at overhale MongoTV subs, og vi er cirka en tredjedel fra målet. Jeg bruger absolut alle de penge, jeg ikke tjener på at lave de her videoer, til at lave flere videoer. Så det vil være en stor hjælp, hvis du bare gad at subscribe. Her har vi i hvert fald noget. Vi får lov at se det først. Det her, mine damer og herrer, hunde og katte, kyllingekurter, det er en iPhone 11 fra Wish. Næsten lige så clean som en rigtig iPhone. What the fuck, den ligger legit her. Den ligger ovenpå. Gør den det normalt? Gør iPhones det normalt? Oh my god. Wait, what? Det ligner jo rent faktisk et iPhone. Bare sådan virkelig skuffet. Og det er så god service, at der allerede er et panserglas på i forvejen. Hvad Lad os lige se, hvad der ellers er i boksen. Et kabel. En SIM-kort åbner. Men jeg vil oplade den lynhurtigt, og så vil jeg se, om den faktisk virker. For det er rimelig altafgørende, føler jeg. Forresten kan jeg lige informere om, at den her solcelle, den virkede altså ikke overhovedet. Altså det kan godt være, at det har noget at gøre med, at jeg brugte falsk lys til at sole den med. Men det var fandme noget skam det her. Jeg regner selvfølgelig med, at jeg kan bruge el til at lave el. Det er en uendelighedsmaskine. What the fuck er det her? Okay, telefonen har efter sådan 30 minutter endelig kunnet åbnes. Det første, jeg lige lægger mærke til, det er, at der er et kamera i her, som der faktisk virker. Det er rimelig lort. Jeg kan også gøre sådan her. Selfie time. Det var en video. Hvorfor har jeg overhovedet købt de her kameraer? Jeg har legit den helt nye iPhone 11 fra Wish. Udenbart så ligner det altså bare en helt almindelig Android-telefon. Vi har alle mulige apps, som for eksempel kameraet, men der er også en calculator, hvis man vil lave lidt matematik. Der er Twitter pre-installed, og så ved man altså også bare, det er en god telefon. Men virker det? Det gør det. Jeg har så ikke internet, fordi jeg gider ikke blive hacket af kineserne, men altså personligt var jeg slet ikke klar over, at det var den 1. januar i Kina lige nu. Man lærer virkelig noget nyt hver dag, men den er fandme drøbende. Den her, den skal jeg altså have med i skole på mandag. Eller torsdag er det så i morgen. Det var alle pakkerne for i dag. Hvis du kunne lide den her video her, så må du meget gerne subscribe, så vi kan overhale MongoTV i subs. Hvis du har lyst, så må du også gerne se en af mine andre videoer, som der ligger inde på min kanal. Og hvis du ikke gør det, så kommer Kurt og fucking finder, hvor du bor.